søge ud til kanten, sagde Søren Møller. Det er også noget af det, vi har prøvet i de her par dage. Sprænge rammen, det så vi lidt af her, det har vi hørt meget af her. Det har vi også prøvet at udfordre i forhold til lovgivning. Være innovativ, det har vi hørt rigtig meget af. Og være aktiv deltager, det har jeg i hvert fald lige selv oplevet i den workshop, jeg var i, som handlede om loven, og hvor vi havde nogle fantastiske diskussioner. Nogle diskussioner, som for mit vedkommende startede i går i baren. Jeg kom ikke så meget ud på dansegulvet af den grund. Så, det er det, det handler om, når vi har topmøde. Det handler om at prøve at se nogle nye tendenser, prøve at sprænge rammerne, prøve at udfordre os selv. Det gør I rigtig mange af jer til daglig, og I gør det rigtig, rigtig godt. Men vi skal også fortælle verden derude, vi arbejder hårdt på det i DB. Og så skal vi selvfølgelig huske at kramme hinanden, som vi lige så her før. Vi har heldigvis også et program næste år. Dengang skal vi, eller på det tidspunkt, skal vi til Slagelse. Det er en god tradition, at vi ligesom hører lidt om, hvad det indebærer. Og borgmesteren er til stede, Sten Knut, og vil du ikke komme op her og fortælle os lidt om, hvad vi skal forvente den 31. marts 2017. Tak for det. Tak for invitationen. Jeg håber, I har haft et par spændende dage. Jeg har desværre ikke selv kunnet deltage, men jeg har haft folk her, og de vil selvfølgelig stille på borgmesterkontoret her mandag morgen og fortælle mig, hvad det er for en oplevelse, de har været ude for. En af de 7 workshops, som I har haft med at gøre i dag, kan jeg forstå, har handlet om, hvordan bibliotekerne de kan være med til at styrke den kommunale strategi. Og det vil jeg godt lige tage fat i et øjeblik. For i Slagelse Kommune har vi en vision om, at der skal handle mere uddannelse, flere oplevelser og flere erhvervsarbejdspladser. Og hvilken kommune siger ikke, kæmper ikke for det i den hverdag, vi nu har, fordi det handler om bosætning og ordentlige kulturtilbud, herunder også biblioteker. Og i den kamp, der er, bibliotekerne er rigtig vigtige for Slagelse som en vigtig medspiller. Vi tænker jo bibliotekerne som et sted, hvor der skabes relationer mellem mennesker. Det uformelle dialog, og også den formelle dialog med borgerne, den vil vi rigtig gerne understøtte. Og det gør man jo blandt andet i biblioteksrummet. Derfor har vi også på vores 3 biblioteker, bare for eksempel at nævne, at vi sidder, eller at man kan sidde og have brætspil eller samtaler med hinanden. Vi kan også holde læsegruppemøder, hvor de studerende de møder hinanden og har en dialog. Vi har også en biblioteksklub med mere end 1200 medlemmer, som mødes og diskuterer litteratur. Ikke alle sammen på en gang, for vi har faktisk problemer med at have 1200 mennesker samlet på en gang. Men nu er de her medlemmer, de har faktisk også lyst til at møde hinanden uden for klubben i det private, og det er her relationerne jo også dannes, og som er rigtig vigtige for bosætning i det hele taget. Bibliotekernes medarbejdere, de tilrettelægger også løbende temaformidlingen for aktuelle emner, og sådan noget som ensomhed eller glæden ved musik har været nogle af de emner, der har været taget op. Senest har det handlet om krig og fred, hvor rigtig mange af vores hjemvendte soldater de også deltager. Og det er jo public service på en DR2-måde, kan man sige. Og det giver rigtig god mening, også fordi vi er stor kaserneby i Slagelse by. Bibliotekerne de er gode til bøger. De er faktisk de bedste. Men de er også gode til så meget andet, og det er også noget af det, vi skal benytte os af. Og vi vil rigtig gerne bruge bibliotekerne til at engagere og styrke vores borgere i vores kommune. Og på den måde er bibliotekerne også med til at understøtte den strategi, som hele kommunen arbejder efter, og den vision, som vi gerne vil have foldet ud. I Slagelse, der tager vi øvrigt også snart hul på at smelte biblioteker og borgerservicecentre sammen. Og det skal jeg ikke trætte jer meget med, men jeg håber på, at vi kan komme tilbage om et års tid og tale videre om, hvordan det så er lykkedes med hele det projekt. Jeg vil ikke trætte jer længere. Nu skal I hjem og holde weekend. Jeg
ser rigtig meget frem til at byde jer velkommen i 2017, og tusind tak for invitationen til, at jeg igen kunne komme og sige en velkommen til jer. Det er tydeligt, at der sker en rigtig masse, også i Slagelse på biblioteksområdet. Lige inden vi helt går hjem, så vil jeg lige sige rigtig mange tak til Horsens. Jeg synes, I har været rigtig gode hosteds. I har været rigtig gode til at give os nogle faciliteter og gøre, at det har været vellykket, set i hvert fald fra min stol. Men I har også muligheden for at give jeres besøg med. Vi vil gerne lave så spændende program som muligt, så det kan man også gøre på nettet, som vi plejer. Og det er faktisk brug for hver eneste gang at evaluere lidt på, hvad der har været godt og skidt. Og jeg glæder mig rigtig meget til at komme til Slagelse i 2017. Håber, at vi ser jer alle sammen, og nogle flere. Farvel, tak for det.